Mit liv det er hårdt. Hårdere end dit. Hårdere end min pik og hårdere end min kiks. Jeg mangler penge til vise, jeg mangler penge til tøj. Mor er ikke på med fucking nøgenstøj. Jeg vil have min løn, penge til smøger. Ryger som en weed tøn, det gør mig bare højere. Weed i min smøg, jeg bliver fucking høj. Jeg får lyst til pizza, og som det skæve tårn i Pisa. Jeg er fattig nu, ikke råd til afleveringer. Gid at jeg kunne, min pimp har ingen hæmninger. Han kvæler mig totalt, mine penge får jeg ikke talt. Har intet at tælle, så er tunget til at hælde. Heller øl, heller lin, pigen ved min side, hun er ikke min. Kender hende ikke, ved ikke hvem hun er. Hun dækker mig for hårdt, stikker hende med mit sværd. Hun bliver straffet som et flår. Hun siger at det var hakket, jeg siger at jeg går. Gider ikke mere, har stukket hende med mit sværd. Jeg har kun én regel, stik ind, stik ud, stik af, det er det hele værd. Har knippet hende godt, men ikke for godt. Ægte fuckboy-stil, og hun kan ikke få nok. Smider hende væk, grib din klamme sæk, du er ikke min type, vil bare have lidt hygge.